Ved du, om der er lavet noget om universitetsstuderendes coping-strategier? Ikke så vidt jeg ved, og slet ikke på europæisk plan. På europæisk plan er der stort set ingen forskning i det her. Nej, ikke i dual career. Nej. Men på det universitetspædagogiske område. Ja. Nej, det har jeg ikke undersøgt. Nej. Hvad tænker du om det? Men jeg tænker bare, at kravene kunne være anderledes fra at skulle håndtere en akademisk karriere, frem for at skulle kunne balancere og håndtere 2 karrierer. Jeg er ikke sikker på, at det vil være de samme strategier, du skal kunne anvende. Fordi de udfordringer, der ligger i en dual career, det er rigtig meget noget med strukturering, balancering, planlægning, og så også nogle gange at kunne gå på kompromis. Og det er jeg ikke sikker på, at det er det samme, som hvis du har en karriere. Det er rent akademisk. Nej. Men hvad får du til at du har forklaret næsten, hvorfor hvad der får dig til at sige det, men alligevel så sagde du før, at du havde søgt lidt i litteraturen omkring elitesportsfolks coping-strategier, som ikke har en akademisk karriere. Ja. Det er åbenbart okay, eller hvad? Det er fordi, jeg kommer fra en sportslig baggrund, og der kigger vi kun på det sportspsykologiske. Er der ikke 2 ting i en dual career? Jo. Ja, så hvad skal du så? Man kunne også godt sige, at det kunne være relevant, fordi at jeg jo primært tager det akademiske blik på det. Altså det er den akademiske sfære, som jeg faktisk beskæftiger mig mest med, som egentlig også gør min forskning lidt specielt i forhold til anden forskning. Også nu får vi jo fat i de karakterer på dem, ikke? Jo. Håber vi, ja. Jo. Så det kunne være en mulighed, men det er et spørgsmål om det vil falde inden for journalens også, det fokuspunkt, de har, eller om det bliver for, universitetspædagogisk. Det er et spørgsmål, om det kommer til at ramme lidt forbi deres scope. Så. Ja, men hvad skal lede dig i den? Altså, hvad skal være... Skal du bruge tidsskriftets, tror du, målsætning eller måde at gøre tingene på som retningslinje, eller skal du bruge nogle andre ting som retningslinje for at vælge din litteratur? Altså, for du argumenterer lidt for, det er en tidsskrift nok ikke som hvis jeg har en halv side om universitetspædagogisk litteratur om coping-strategier for universitetsstuderende. Ja. Men det er måske også min egen farvede tilgang, der gør, at man altid vil tage udgangspunkt i sporten, selvom det er en dual career, vi undersøger. Ja. Så det var det helt sikkert. Og selvom du undersøger deres akademiske præstation. Ja. Nu siger jeg noget her. Ja. Jeg synes, det lyder helt vildt biased, at du kun siger, at den har med dual career at gøre. Ja. Dual som i, at de næsten har lige meget vægt. Ikke? Også det er student athlete, vi har snakket om det før. Ja. Om det er student athlete, eller det er student athletes. Ja. At du så siger, vi har at gøre med noget dual career modeller her. Ja, jeg synes, jeg skulle lige lidt over mod elitesportsverdenen, fordi jeg synes faktisk, de forklarer det federe herovre. Ja, og så ignorerer du fuldstændig den anden side, som godt kunne være det, fordi det du skal udtale dig om, det er, hvordan de klarer sig også i den akademiske verden. Ja. Og så undersøger du ikke den akademiske verdens måde at se på coping-strategier på. Altså man kunne godt argumentere sig ud af det, i og med, at atleterne fra min spørgeskema-undersøgelse siger, at deres motivation ligger højt i begge dele, men højst i sportsverdenen. Ja, deres identitet er også relativt højt, hvis man kigger på den her athletic identity overfor student identity. Der er det også deres atletiske identitet, som bonger ud i at være højst. Så på en eller anden måde vil man godt kunne argumentere for, at de er primært sportsfolk, som har en uddannelse ved siden af, at de ikke er primært studerende, som har en sportslig karriere ved siden af. Det er med på, men den kontekst, de er i, når de så er studerende, det er jo en kontekst, hvor de skal gå ud fra, skal afkode, hvad er smarte coping-strategier her, for at jeg kan klare mig. Ja. Det er vi jo nødt til at kende til. Ja, men det er jo som sagt igen svært at vide, om coping-strategierne for en enkeltstående akademisk karriere er de samme udfordringer som... Det ved vi ikke. Nej, det ved vi ikke. Men vi ved heller ikke, om det er den samme for atleter, der kun er atleter. Nej. Så, hvor efterlader det så der? Det efterlader mig i at skulle
kreere en helt ny teori på baggrund af mit empiri. Nej, det efterlader mig jo lidt i ingenmandsland, fordi at der ikke er nogen, der har lavet forskning, lignende forskning før, så jeg har ikke noget at læne mig op af. Nej. Så det er jo både det, der er rigtig fedt, men også lidt udfordrende. Ja. Fordi jeg selv skal vælge en eller anden tilgang til det. Ja. Men er der... det er en tidsramme for det her. Ja. Hvordan er den? Altså har du hvis jeg nu gælder den udfordring, prøv lige at bruge en uge på, eller bare 3 dage, Ja. på at snuse lidt til den litteratur, der er lavet om universitetsstuderendes coping-strategi. Ja. Vil det ramle så i din tidsplan? Nej, det vil jeg godt kunne prøve at kigge på.